Du ringede til mig på grund af, at du havde en lille smule med nogle fly. Kan du ikke prøve at fortælle lidt om, hvad du havde af tanker, før du ringede til mig, og hvordan det var? Jeg har fløjet i mange år, men det er som om, det er blevet værre de sidste par år. Jeg er svært ved ligesom at finde ud af, hvad det er, der har gjort det værre, om der har været en eller anden særlig dårlig oplevelse. Jeg tror, det begynder sådan det der, når man er i flyet og satser, og så er det særligt ved hvad kan man sige, take-off og landing, men primært turbulens har det var virkelig der, hvor jeg synes, det var ubehageligt for mig. Ja. Men det her med turbulens, det er lige så meget følelsen af at miste kontrol, og den der med, hvornår kommer næste sådan rystelse, som giver mig et chok, eller som gør mig sådan, som gør jeg hele tiden, som hele tiden er anspændt. Hvad føler du, det har gjort for dig lige at få været til noget hypnose? Det har gjort, at jeg for det første, kan man sige, har nu færre bekymringer, og så kan man sige, så er det jo også nogle ting, hvor jeg lidt har gået og reflekteret omkring, hvis jeg nu i andre henseender i livet står med en fobi, en frygt, hvad det måtte være, ikke? Så er det jo klart noget, som jeg vil overveje at gøre brug af igen i den sammenhæng, ikke? Altså, hvad vil du sige til andre, der stadigvæk tror, at hypnose det bare er show? Jeg vil fortælle dem om min oplevelse, og så sige, det er hjælp. Altså, så jeg vil da klart, hvis andre står i den samme situation, så vil jeg da klart anbefale, at søge dig, eller i hvert fald få givet det et par forsøg. Altså, nu kan jeg mærke, at det er bedre for mig, og så kan man lidt gå tilbage og sige, prøv at se. Ja, guys, det virker faktisk. Det virker bare, ikke? Tak fordi du gad at dele din oplevelse, og igen også for dem, der ser med eller lytter med, at de også ligesom ser, hvad hypnose kan bruges til, udover bare at være show og så mange andre ting. Jamen, 100%. Så tak. Jamen, selv tak.